Yeah, hvad så publikum? Yeah. Yo, det er tid til at være seriøs. Homie, du gik ind den forkerte vej, men du er garanteret ikke særlig nervøs. Jo, så Johnny han fyrer den hele dag. Du får bitch-slag, imens min pikkemand er længere end en fucking vuvuzela. Yeah, så nu går den spadkold. Den her idiot, han kunne ikke ramme bolden, om så den var på størrelse med en badbold. Yeah, så det er klart, at jeg har pimpen på scenen, der får kvinden, imens jeg kunne motherfucking score fra midten. Yeah, så det er klart, at dig vil jeg have the bitch. Fordi et hvert hold kunne ikke engang bruge dig på deres skadeslist. Så jo, tjek det mammer, knæk den lammer. Ham her vil jeg ikke engang have på mit fucking hold som bænkevarmer. Yeah, det her det er den rapper ting. Johnny laver den battling. Hvis det her var en fodboldkamp, så gik jeg fucking hjem med 3 point. Jo, han tog 2 brilleringer og sagde, at det var det sygeste lort. Og hvad man tog, det fandt med ny rekord. Jo, så Johnny G, han har de rime idéer. Det der, jeg minimerer. Jeg går til fodbold, og det er mig, der minimerer. Hey jo, jeg giver den op for folket. Hvad så jo? Han er målmand, for han kan rigtig godt lide at håndtere balls. Yeah, så det er klart, jeg er rapstar, jeg er en dansker. Ja, du er fucking gay målmand, du må have bare på handsker. Yeah. Johnny G, Jo, hvad så folk, i aften skal vi på Vega. Johnny G sagde, at hans pik var lige så stor som en vuvuzela. Men homie, du er en fucking tøjte. Det er noget, du har misforstået. Det er ikke en vuvuzela, den er stor som en dommerfløjte. Yeah, så alle ved, at jeg fucker dig op. Homie, der er ingen tvivl om, at mig og dig, jeg er mest hip-hop. Yeah, det er sådan det går, du burde gå i fitness. Du er grimmere en tøjet, der hedder money over bitches. Yeah, det er sådan det går, homie, du er en dog. Nej, du er ikke en dog, du er heller ikke Snoop Dogg. Yeah, det er sådan det går, alle ved, du siger mig ikke en skid. Du er ikke Snoop Dogg, ryg noget pot, for så bliver du paranoid. Yeah, det er sådan det går, alle ved, jeg ikke ryger en joint. Hvad så der, Johnny G? Ryg en joint, du har nervøsitet i din øjne. Yeah, det er sådan det går, jeg er for fed. Og homie, du er ligesom din hårgrænse, du er på vej ned. Yeah, det er sådan det går, du er en fucking wannabe. Kom lige, homie, dit navn det er Johnny. Yes, så alle ved, jeg er et bodega-svin. Du er en flink fyr nu, men før var du en bride på amfetamin. Jo, så alle ved, at jeg er god til at rappe. Du er grim uanset om du går i en pels eller Henny Hansen jakke. Giv det op for Kaiser! Hey! Yeah, lad mig forklare det, mand. Vi skal til 2011, der er Johnny G forsvarende champ. Og jo, du er bare en lille fucknægt. Du går ikke i bullrun, du er så svag, du kan bruge mikrofonen som håndvægt. Yeah, jeg har det ægte flow. Han tager i styrkecenteret og laver bænkpres uden nogen vægte på. Jo, Johnny han laver battling. Du er så fucking svag, at du kunne styrketræne med vatpinden. Yeah, så jeg kan fortælle de dommer, at i år 2011, jeg håber ikke, den her fucking kælling kommer. Yeah, så det er klart, at jeg kan give smæk. Hey jo, lille Kaiser, du må meget gerne blive væk. Giv du var i fucking Skanderborg og blev der. Yeah, hold kæft, hvor har jeg fucking savnet Peter. Yeah, så det er klart, at jeg er alt for hård. Du er ikke i 2011, så tag tilbage til Skanderborg. Vi kan rappe om fucking 2011. Det er du originalt, men det kan ikke engang tælle til. Yeah, så det er klart, at det går galt. Kælling, du har slet ikke styr på de årstal. Men jeg går efter en motherfucking pulsår. Kælling, jeg skyder dig ned, så det her må være skudår. Yeah, så det er klart, at jeg er eliten. Johnny TDG, han vinder i den her fucking weekend. Yeah, jeg flipper det over alle de fucking emner. 2011, det er fucking min kalender. Johnny G, mine damer og herrer! Jo, lad mig fortælle det. Johnny G, står du siger, at du ikke håber, jeg kommer i 2011. Har du aldrig råd tjal før? Det håber du ikke, men det tror jeg, folk her i KB-hallen gør. Yeah, det er sådan det går, så alle ved, jeg er den galeste ven. Så kommer jeg til at vinde finalen igen. Yeah, det er sådan det går, tjek Kaiser A-sangen. I 2011 har mig og Pede vundet 3 gange. Yeah, og jo, det er det du ser. Hey jo, i aften vinder jeg 2 gange ligesom Per. Ja, og alle ved, jeg er fed. Du siger, du vil skyde mig ned, men du ligner ikke typen, der går med pistol. Du ligner en typen, der går i kjole. Du snakker meget bræk. Det eneste du skyder, det er Counter-Strike. Ja, alle ved, du er party klar. Homie, du er en popdreng, som folk, der tager til Lorat de Mar. Yeah, så hvad var det, du lige sagde? Prøver du at score piger på Ibiza? Yeah, det er sådan det går. Alle ved, du kommer til at dø. Jo, fuck nej, det er ikke nogen ferieø. Men alle ved, jeg er så sej. Det er ikke Lorat de Mar det her, men jeg føler, det er en stor blowjob-leg. Yeah, så alle ved, jeg kommer til at vinde. Johnny, du er så god til at sutte, når du har drukket gin. Yeah, det er sådan det går. Alle ved, at jeg er party. Du er en pige på Lorat de Mar, bare med endnu mere anoraksi. Kaiser, mine damer og herrer! Yo, check it, yo. Yeah, lose yourself. Yeah, okay.
syner. Yo, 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 yo. Det er Johnny til det G, jeg får det flippet. Hvad du tror Fight Night var Sunny Beach, for nu bliver kællingen sgu knippet. Yo, og det er klart han går herfra i forbindinger. Så står den der fucking taber og snakker om mine tændinger. Men jo, du er en fucking nørd. I det mindste så sidder mine tændinger ikke lige så højt som din fucking boller gør. Jo, så det er klart at Johnny han laver alle de tændinger. Og jo, jeg kommer her og knipper alle de kællinger. Hey yo, du er ikke så pisse god. Hvorfor hedder du Kaiser A, når du kommer til finalen med et motherfucking B-niveau? Yeah, så Johnny G han kommer med de rim der. Så helt ærligt, hvad fuck kan du sige mere? Yeah, det er sådan det går, yeah, det er sådan det går, yeah, det er sådan det går. Hvis du bliver ved med at sige det der, så vinder du ikke i år. Jo, så det er klart at du kan tjekke det svin. Jeg hader Kaiser A, for han har en motherfucking whack-ass tænkerin. Men seriøst, tillykke med dit comeback. Men nu putter Johnny's rap den fucking fag i body bag. Jo, så det er klart at du bliver sendt hjem. For alle ved at knække den. Han vinder i fucking længden. Yeah, så det er klart at jeg går efter dine gode år. Endelig vinder jeg fighter, som jeg skulle gjort de sidste 2 år. Johnny G, mine damer og herrer! Jo, alle ved, jeg er for fed. Johnny, han står og siger, at mine boller, de ikke er faldet ned. Men jo, du kan tjekke det, Gokke. Det kan godt være, at mine boller ikke er faldet ned. Men Johnny G, han har æggestokke. Jo, så alle ved, at jeg ryger de pinde. Du har æggestokke ligesom en motherfucking kvinde. Yeah, jeg rocker den gay style. Homie, jeg kommer til at vinde det her shit. Så må jeg bare Eminem i 8 Mile. Jo, jeg rocker den mikrofon. Der er ingen tvivl om, at Johnny G er en stor Kaiser A-klon. Jo, alle ved, jeg siger det med et smil. Hvorfor du disser du min stil, når det var min stil, der skabte din? Jo, det er sådan det går, alle ved, jeg rocker det lir. Homie, jeg ved, du så 2004. Jo, alle ved, du blev fucked før. Du så 2004, tænk shit, det der, det vil jeg også gøre. Jo, men alle ved, at jeg er for hård. Hey yo, motherfucker, jeg er fra Skanderborg. 2004 var mit yndlingsår, og jeg vinder i aften. Det er sådan, det går. Yeah, det er sådan, det går, alle ved, at jeg chiller. Hey yo, du står der, det er som en filler. Jo, det er sådan, det går, alle ved, jeg kan fortælle det. Jeg vinder 25.000, men det kan være, du vinder i 2011. Giv den op for Kaiser A! Giv den op for Johnny G for en fucking prisværdig finale! Og lad os lige få et hell motherfucking yeah! Vi siger hell motherfucking yeah! Det går hell motherfucking yeah! Sig det her, kom nu hell motherfucking yeah! Drenge, kom her! Først og fremmest vil jeg på vegne af mig selv og alle andre her i aften takke jer to for at have gjort en fucking god figur i aften. Det har været en stor fornøjelse at følge jer hele vejen igennem. Jeg kan også fortælle, at den, der kommer til at gå hjem med en palle guldøl, den, der kommer til at gå hjem med 25.000 skattefri kroner, den, der kommer til at vinde titlen som MC's Fight Night Champ 2010, det er Kaiser!